Hej og velkommen til den her video. I den her video viser jeg hej. I den her video vil jeg lige fortælle om, hvorfor jeg ikke har lavet så mange videoer. Hej og velkommen. I den her video vil jeg gerne anmelde. Hej og velkommen. I denne video vil jeg gerne anmelde. Hej og velkommen til endnu en udsendelse. Hej og velkommen. I denne her video vil jeg gerne Hej og velkommen til en video. Velkommen til den her video. I den her video vil jeg gerne vise jer alle sammen og velkommen til endnu en video. I denne video skal jeg alle sammen og velkommen til den her video. I den her video skal jeg anmelde. Hej alle sammen og velkommen. I denne video har jeg Mads Hansen. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I den her video vil jeg gerne lige fortælle. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I den her video skal vi alle sammen og velkommen til. Denne gang skal jeg anmelde. Hej alle sammen og velkommen til dagens anmeldelse. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Hej alle sammen og velkommen til en tutorial. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I den her video skal vi lave kamera til. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg sagde hej og velkommen til den her video. Det er godt skidt eller. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det her. Hej alle sammen og velkommen. I den her video skal jeg og velkommen til den her video. I den her video skal jeg anmelde. Hej og velkommen til dagens udsendelse. Og jeg er i dag. Hej og velkommen til den her video. Den her video er en. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I den her video skal jeg anmelde en. Hej alle sammen og velkommen. Den her gang skal jeg anmelde iPhone 3G. Hej og velkommen til den her video. Det her er en. Hej alle sammen og velkommen til en video. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I den her video skal jeg vise jer. Hej alle sammen og velkommen til en tutorial her fra mig. Hej så alle sammen og velkommen til en tutorial. Hej og velkommen til en hurtig videoblog eller hurtig. Hej alle sammen og velkommen til den her tutorial. Hej og velkommen til en videoblog. Ja, i den her videoblog. Hej og velkommen til en tutorial. Og i den her tutorial vil jeg vise dig hvordan du Hej og velkommen til endnu en tutorial. Hej og velkommen. I dag der skal jeg lige fortælle at det. Hej og velkommen til en video. I den her video vil jeg vise dig hvordan du redigerer i. Hej og velkommen til en videoblog. Og ja, i den her videoblog vil jeg vise dig hvordan du. Hej og velkommen til en video. I dag skal jeg unboxe sådan en.